På Rådhuspladsen i Fredericia var der opsat storskærm, så fredericianske fodboldfans kunne følge EM-kampen. Det er klart, at der er en forventningsglæde til, at vi forhåbentlig vinder og får 3 point i aften. Men også sådan hele Fredericia er jo samlet hernede på Rådhuspladsen, og det var det, vi også ønskede os, dengang vi afsatte penge til det her. Så det er en helt suveræn stemning, og jeg er rigtig, rigtig glad og stolt. Det er jo sådan, det skal være. Har I gået her? Har I været her? Nej, halv times tid. Hvordan ser det ud? Hvem vinder? Det gør Danmark, ja. Hvor meget? 4-0. 3-0. 4-0. 3-0. 3-0. 3-0. Jan Juhl har fødselsdag i dag. Vi er her for at støtte op om fællesskabet, for at støtte op om gutterne til fodbold i Tyskland. Og så er vi her bare for fællesskabet, bare for at have noget hygge. Når vi ikke kan være i Tyskland, så er vi her hjemme i Danmark og sidder herfra. Ja, selvfølgelig. Det bliver vi nødt til. Vi har en vision, der handler om at have unikke oplevelser 365 dage om året. Og det her, det er jo unikke oplevelser, hvor vi samles som fredericianer og også de her rammer her. Så hele ideen er jo at skabe unikke oplevelser, det synes jeg, de her dage har været. Det var også det, der var tanken. Så jeg er rigtig godt tilfreds, når vi så skal evaluere det. Så kan man måske justere lidt her og lidt der. Vi kan ikke gøre noget ved resultaterne, vi kan ikke gøre noget ved vejret. Men vi kan i hvert fald glæde os over, at der har været rigtig, rigtig fin opbakning.